Ja, hej. Det er mig, der sus. Også kaldet Sørumsus. Jeg er med på Omsensum, og det har været før. Og jeg lover jer, at det er godt. Det er så godt. Man kan ikke beskrive, hvor godt det er, men at opleve det. Det er venskab, der er. Det er fantastisk. Alt, hvad man tror, man ikke kan, det kan man ombord. Det er så pragtfuldt. Så det kunne jeg godt fortælle sundhedsministeriet om. De kan bare ringe, så kommer jeg og fortæller.